og avocado, og jeg skal lave 3, så lad os egentlig bare komme i gang. Det første, man skal bruge, det er en skål og 2 æg. I dag bruger jeg mælk, men vi plejer at bruge skyer, fordi at for meget mælk, så bliver den alt for tynd. Så skal vi bruge noget salt og peber. Så rører vi rundt i det. Jeg har skåret nogle ting, der skal i omeletten. Der har jeg skåret nogle forårsløg, nogle radiser, noget kalkun og ost. Så putter vi noget olie på, og den er oppe på 4. Så putter vi lige omeletten på. Den første vi laver, det er til min lillebror, og her har han en lille bitte smule forårsløg, noget kalkun og ost. Jeg moser noget avocado, og så putter jeg noget citron i. Og så skal jeg også have noget salt i. Så er vi i gang med anden. Nu skal der skæres brød til brødkutonger. Nu har vi puttet brødkutongerne på og puttet lidt salt på. Nu er vi i gang med den tredje omelet, og det er min mors. Hun skal have forårsløg, radiser og kalkun og ost. Nu er den tredje klar. Og så er der serveret. Til morgenmad elsker jeg også min yndlingste, Pukaloff. Jeg vil rigtig meget godt kunne lide den her video, og jeg håber også, at I vil give et like eller abonnere mig. Det vil jeg være rigtig, rigtig glad for. Og så må jeg også rigtig godt skrive i kommentarboksen, om der er en video, I godt vil have, jeg skal lave eller noget. Og så vil jeg også rigtig gerne sige tak over, at jeg har fået 14 abonnenter. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Vi ses.